Velkommen til Tager Tidsmaskinen, programmet hvor vi tager tilbage i tiden for at besøge kendte historiske personer. I dag skal vi finde ud af, hvorfor HTX-elever skal have om Ludvig Holberg i skolen. Og for at finde ud af det, har vi valgt at tage tilbage til starten af 1700-tallet, til oplysningstiden, for at snakke med Ludvig Holberg selv. Som I måske kan høre, er maskinen ved at være startet op, så jeg sætter mig ind og trykker på knappen. Vi er nu landet i oplysningstiden, hvor Danmark langsomt gik væk fra at blive styret af kirken, og i større grad blev styret af staten og folket. Det var også i dette århundrede, hvor Struensee som kongens livlæge indførte trykkefriheden i Danmark, hvilket var et stort skridt mod demokratiet. I oplysningstiden begyndte man også at søge svar i naturen i stedet for Bibelen, og man havde stor fokus på det irrationelle mod logikken. Deismen, en tro, hvor Gud har skabt verden og derefter har efterladt den til menneskene for at styre den, blev også meget populær i oplysningstiden, i modsætning til den traditionelle kristendom, hvor Gud styrer verden stadigvæk. Og nu vil vi så byde Ludvig Holberg velkommen. Tak, mange tak. Vil du lige sige et par ting om dig selv, Ludvig? Jo, det vil jeg da. Jeg blev jo født i 1684 i Bergen i Norge, og jeg flyttede til Danmark, fordi at jeg ville gerne have en uddannelse. Så derfor så blev jeg optaget på Københavns Universitet, og i 1718, der blev jeg professor i metafysik, og i senere år, der blev jeg professor i retorik og i historie. Jeg kan også godt lide at skrive. Jeg kan godt lide at skrive især komedier, hvor jeg gør grin med de lærte på universitetet. Det synes jeg er vældig spøjst. Jeg er også forfatter til flere skuespil og teaterstykker. Og her i starten af 1700-tallet, der er det jo primært mig, der har domineret forfatterskabet i Danmark. Jeg har jo skrevet mange banebrydende og spændende værker, som er helt nye for tiden. Så det er vældig stolt af. Et af dine banebrydende værker er jo Jeppe på bjerget. Ja, det må man nok sige der. Ja, vil du ikke fortælle lidt om det? Jo, det kan du tro. Jamen altså, Jeppe på bjerget handler jo om Jeppe, som bor i bjerget, eller på bjerget, eller hvad skal man sige, byen bjerget. Og han drikker, og på grund af, at han drikker, så kan han ikke tit komme på arbejde, og han bliver undertrykt af hans kone, som slår ham med en pind, fordi at han er noget af en drunkenbold. Ja, og samfundet ser også noget ned på Jeppe, fordi at han drikker. En dag der har Jeppe været på kroen, og han bliver så fuld, at han falder i søvn ude på mødingen uden for kroen. Så lidt efter, der kommer baronen og hans tjenestefolk forbi, og de ser Jeppe, og de finder så på den løjelige idé, at de vil lave en lille spøjs ting med ham. Så de tager Jeppe med, som jo sover, fordi han har drukket så meget, så han opdager ingenting. Men de tager altså Jeppe med, vasker ham, putter ham i noget fint tøj i stedet for hans lassede klæder, og lægger ham i baronens seng. Da Jeppe så vågner op, så forstår han ikke, hvor han er. Han tror, han er i himmeriget, i paradiset, ja. Men efterhånden så går det op for Jeppe, at han måske er baron, og måske ikke er den Jeppe, som han husker. Altså den Jeppe, som er fattig og drikker og gift med Nelle, og ja. Efter lidt tid som baron, så bliver Jeppe drukket fuld igen af tjenestefolket. Og tjenestefolkene putter ham så tilbage i sine skidende klæder og smider ham tilbage, hvor han blev fundet i starten. Og da Jeppe så vågner op, så kommer baronen med sine tjenestefolk og henter Jeppe, fordi at Jeppe har jo forbrudt sig mod loven og været i baronens seng og været på slottet slet uden tilladelse. Så Jeppe han bliver sat i en falsk retssag, og gennem det så vil tjenestefolkene vise, at Jeppes drukkenskab det fører dårlige ting med sig, fordi at han ender jo med at blive dømt til døden på Jeppe her, fordi at han har gjort det her mod baronen. Det har dog ikke nogen positiv effekt på Jeppe, at han får den her oplevelse i retssagen, fordi dagen efter så går han på kroen igen og drikker sig fuld og fortæller dem på kroen hans historie om, at han har været i paradiset, fordi det tror Jeppe stadig kan have været. Lidt efter så kommer der jo en anden mand ind og fortæller den sande historie om, at baronen og tjenestefolkene godt har lavet lidt spøj med Jeppe. Og så føler Jeppe sig selvfølgelig meget dum, og det er meget typisk for min komedie. Jeg kan godt lide
og udstille hovedpersonen som en dum nar, som til sidst i komedien føler sig så dum og snydt. Og hvad skal vi så lære af denne komedie? Ja, nu skal du høre. Først og fremmest så spiller den lidt på det her med, at den undertrykte gerne selv vil undertrykke. Jeppe, han bliver undertrykt hjemme i Nelle og af samfundet, men da han så bliver baron selv, så undertrykker han tjentefolkene. Han vil jo henrette den ene og den anden og sætte dem ned i løn og så videre. Så det er sådan, at man kan tænke lidt over, at den undertrykte gerne vil undertrykke selv. Også det her med, at det ikke går godt, når de samfundsmæssige rammer bliver brudt. Jeg synes, det er vigtigt, at der er styr på forholdene, at der er nogen, der er fattige og bønder, og nogen, der er herrefolk og baroner, og så lad dem være det, og lad de fattige være fattige. Det, vi skal ikke bryde de samfundsmæssige rammer. Jeg synes også, det er interessant, og det her, den her skelne mellem det irrationelle og det rationelle. Jeppe han vågner op i baronens seng, og den rationelle løsning på det her scenarie, det er jo, at han blot er vågnet et andet sted, i en anden seng. Men han kan også huske meget fra før, for eksempel at han var en fattig bonde, og han var gift med Nelle, og han havde børn og så videre. Men Jeppe, han tænker ikke så rationelt, han tænker lidt irrationelt og lidt anderledes, fordi han tror nemlig, at han er i paradis. Ludvig, du skal vide, at i 2014, der sidder der nogle gymnasieelever og skal lære om dig. Hvorfor tror du, de skal det? Jo, jamen det er da noget imponeret over og stolt over, men på den anden side kan jeg også godt selv se, at det er nogle virkelig gode tekster, jeg skriver. Jeg tænker, at det kunne have noget at gøre med, at der sker meget i tiden. Folk på landet, de får adgang til viden, de lærer at læse og skrive. Og det her med, at der sker så meget lige i tiden, både historisk og teknologisk, det tror jeg måske er relevant, også om mange år, og det er også noget af det, jeg beskæftiger mig meget med i mine tekster. Så det tror jeg, det kunne være en del af grunden. Det tror jeg, du har ret i, Ludvig. Det her med at anlægge et historisk og teknologisk perspektiv på forskellige teksttyper og værker, det er en vigtig del af danskfaget i 2014. Og så det her med at give begrundede vurderinger af egen og andres mundtlige og skriftlige brug af sprog og virkemidler, og formulere alternativer, det tror jeg også, dine tekster kan være med til at hjælpe med. Så på den måde er du som forfatter, Ludvig, en god måde at få opfyldt de faglige mål i danskfaget på en god måde. Du skal have mange tak for interviewet, Ludvig. Selv tak, det var en fornøjelse. Det var det i hvert fald. Nu vil jeg tage tilbage til 2014 med mine nye opdagelser. Så nu sætter jeg mig ind i tidsmaskinen igen og trykker på knappen. Nå, den ser vist ud til ikke helt at virke. Jeg gemmer den her optagelse på en USB-nøgle under den højre jællingesten. Det var så Tage af tidsmaskinen her for sidste gang. Vi ses om 300 år.